sparker hjørne, og John Larsen stiger flot til værs inden foran mål. 1-0 til jyderne. Og der er slet ingen her følgespillere, der generer John Larsen. Så er der spillet 18 minutter. Her følge bygger et angreb op i venstre side. En høj bold ind foran mål. Og den ender hos Frank Løndal, der scorer sikkert 1-1. Vejle appellerer for offside, men det ser ud til, at de to Vejle-forsvar, der er i skærmens venstre side, gør den appel uberettiget. Vi er stadig i første halvleg. Herfølge kombinerer sig smart igennem. Igen ender det med et indlæg. Og det er Torben Hallum, der får skudt. Overliggeren afværger, men så er Frank Løndal der igen. Og igen er Vejles forsvar underligt passivt. Der rammer den overliggeren. Og der bliver det 2-1 til Herfølge. I anden halvleg måtte Vejle satse. Frem i højre side, og så ender opspillet hos Henrik Risum, der får skudt godt, men uden held. Og indlægget ender i et hjørne. I kampen sidste 20 minutter var der åbent hus i Vejles forsvar. Herfølge i angreb, og en lang tværpasning ender hos Søren Ruhoff. Der skyder lige over. Igen bygger Herfølge op i venstre side, og igen ender det med et indlæg. Det kommer her. Men denne gang griber Peter Kær ind. Men det ændrede ikke ved den for Vejle kedelige kendsgerning 2-1 til Herfølge. Ja, velkommen til Ebbe Skovdal, træner for Vejle. Som Peter Jensen fik sagt her, en kedelig kendsgerning med nederlaget på 1-2 i dag til Herfølge. Rygter har jeg talt lidt om i indledningen af programmet her, siger, at dit sæde er ved at blive varmt. Får den her kamp nogle konsekvenser for dig, tror du? Det kan jeg selvfølgelig ikke sige på nuværende tidspunkt, men indtil nu har alle de ting, der har været fremme, det har kun været i pressen. Jeg har overhovedet ikke på noget tidspunkt talt med hverken ledelse eller bestyrelse i Vejle Boldklub. Men jeg har indtryk af, at det er kommet af en journalist, der har ment, nu må vi have skabt en historie her. Og så går han selvfølgelig til formanden og spørger, om man bliver ved med at acceptere det, og så har man historien i gang, og så kører lavinen ellers. Men hvor lang tid skal man, havde jeg nær sagt, som ledelse i en klub acceptere? Nu er det 10 kampe i træk uden sejr. Det er korrekt. Altså det skal du nok ikke spørge mig om. Altså jeg prøver at passe mit job, og synes jeg koncentrerer mig om fodbold, og om at få rettet det her op 24 timer i døgn. Okay. Så altså jeg kan ikke svare dig på det. Så lad os snakke lidt fodbold, fordi jeg har fundet en lille bid. Vi talte jo med dig før sæsonen om holdet Vejle. Lad os prøve at se det en gang. Vi kan ikke blive ved med at være talenter. På et eller andet tidspunkt må vi sige, at nu må vi tage ansvar, og så det være med at snakke om talenter, og sige, at nu er vi altså veludviklet eller færdigudviklet. Nu skal vi altså også vise, at det talent, det kan bruges til noget. Jeg har også sagt, at vi i år er nødt til med 7 ligalandsholdsspillere at påtage os en favoritrolle. Ja, Ebbe, det er rimelig klar tale. Hvordan kan det være, at det ser sådan ud i dag så med Vejle? Det er svært at sige. Det er selvfølgelig ikke gået, som jeg gerne ville have det, og heller ikke som spillerne gerne ville have det. Og nu har du klippet i det her, så jeg siger favoritrolle, men jeg kan huske, at jeg sagde noget om, at målet var at blive en af de 3 første. Ja, det er rigtigt. Du har sagt flere ting. Men okay, ja. I er ikke en af de 3 første i dag. Hvordan vil du forklare det rent spillemæssigt, det går, som det gør? Fordi bylletingerne derovre fra siger jo, at I rent faktisk spillede en god kamp i dag. I har spillet flere gode kampe. Det må vi jo pænt fodbold, men det er ikke rigtig blevet til nogen sejre. Det har du helt ret i. Altså, den måde, vi griber det an på i dag, der havde vi tænkt os, at vi ville prøve på at få følge lidt frem på banen, og det går efter hensigten, vi kommer foran 1-0. Så har vi 4 minutter, tror jeg, på 4 minutter score at have følge af de her 2 mål, som ser noget tilfældigt ud. Og der er der simpelthen kaos i vores defensiv. Ja. Men i anden halvleg vil jeg godt sige, nu ved jeg godt, at man viser her nogle kontraangreb, men vi satser utrolig meget i anden halvleg på at rette det her op. Og jeg talte med en journalist fra BT efter kampen, der havde noteret ned, at vi havde 7 åbne målchancer, men ind ved den ikke. Og det vi koncentrerer os om, det er selvfølgelig at producere målchancer. Det er det hele fodboldspillet går ud på, det er træningen. Der er så en vigtig detalje i det hele, der også hedder at få dem afsluttet
til mål. Og det er det, der ikke vil lykkes for os i øjeblikket. Det er ligesom om, at det er forhekset. Lad mig lige så spørge en ting hurtigt her til sidst. Du har netop været nede hos Preben Elkjær. Han kommer hjem på fredag. Skal han være den frelsende engel for Vejle? Det har været vanskeligt at skubbe den ind, siger du. Hvordan har han det? Er han klar? Preben Elkjær har det godt, og jeg har trænet med ham i 3 dage, hvor han virkelig har fået lov at bevæge benene, få lov at løbe. Og det gjorde han dygtigt, så konditionelt er han helt fit for fight, men han har et lille problem i den ene lægmuskel. Okay. Men jeg tror også, at vi skal være forsigtige med at tro, at Preben Elkjær, han kommer hjem og redder det hele for os og laver 3 mål i hver eneste fodboldkamp. Hvis han gjorde det, ville det selvfølgelig være dejligt. Jeg synes ikke, at det er fair at lægge så stort et pres på en enkelt.